Hej og velkommen til vloggen i dag. Vloggen den er... Den må næsten være 3:30 eller sådan noget. Jeg er ikke lavet en skide dag, jeg ved at bade, så jeg bare ligget og kogt i sengen og redigeret vlog og bare slappet af og sådan noget. Sovet længe. Eller faktisk ikke sovet længe, jeg står klokken 10. Men ja, jeg ligger og kogt, nu vil jeg lige gå ned og finde noget at spise. For jeg kan ikke rigtig få noget morgenmad. Jeg har siddet helt kogt, gør det ikke. Nå, men jeg vil ned og se, om jeg kan finde noget sandwich eller et andet. Og så skal vi se, hvad der sker derfra. Nu er klokken snart 6, og jeg er på vej ned til stationen. Jeg skal ind til Odense Banegård, og så derinde der mødes jeg med Freja og hendes mor. Og så skal jeg lige have Freja, og så tager jeg hende med hjem til min mor. Og så har jeg hende så resten af hendes vinterferie, faktisk helt ind til tirsdag i næste uge. Jeg ved godt, at jeg har brokket mig rigtig meget over vejret de sidste stykke tid. Nu er der faktisk ikke noget sne, jeg har lige lagt mærke til, når jeg kigger rundt. Men lige nu der er vejret fucking lækkert, synes jeg. Det er det her, hvor det er stadig alt for koldt, ikke? Og det er selvfølgelig også noget med min egen påklædning at gøre. Men det der med, at når jeg trækker vejret ind nu, så er det helt frisk. Altså sådan den her kolde duft, eller sådan, hvor der sådan er lidt, jeg kan ikke rigtig forklare det, sådan lidt fugtigt-agtigt. Det er sådan, det er lækkert lige nu, synes jeg. Selvfølgelig vil det være mere lækkert med solskin, ikke? Men det kan man ikke få i Danmark året rundt hele tiden. Så lige det her, det er fandme lækkert. Bortset fra, at jeg er rimelig sikker på, at jeg har trådt en lille hundelort med min ene fod. Så det kan godt være, at jeg føler i hvert fald, at jeg kan... Der er sådan en hundelortlugt, og den har forfulgt mig siden, at jeg var rimelig sikker på, at jeg trådte på den inde i byen. Så ja, jeg skulle nok trådt en hundelort. Men vi er snart op ved stationen, og så skal vi med toget mod Odense. Og jeg går lige op og køber nogle monster, for jeg skal redigere, når Freja hun er puttet, og vi kommer hjem. Freja og hendes mor, de kommer nemlig i bil, og så kan jeg køre med dem hjem til min mor, så det er meget rart. Så vi kan sige til ud i bus, men jeg vil lige få købt noget energidrik. Jeg sidder lige og redigerer og har lavet engang kæmpe store nudler. Jeg vil redigere færdig, og så ses vi lige om lidt. Jeg har siddet og redigeret, og jeg er lige blevet færdig med det. Klokken den er 20:20, og jeg vil gå i seng nu. Ja, jeg må redigere vloggen i morgen tidlig. Eller ikke i morgen tidlig, nu fredag hos til middag, må jeg redigere vloggen. Fordi jeg kan ikke mere nu, jeg skal fucking ind og sove. Det har været en kedelig dag, eller ikke en kedelig dag, men det har været ikke en særlig spændende dag for vloggen i hvert fald. Jeg har ligget i sengen længe, og bare ligget og kåret, som man kan sige. Jeg har jo set det, der er ikke sket så meget. Men i morgen, der får vi måske en rigtig fed pakke, og jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer den, hvis jeg får den i morgen i hvert fald. Hvis jeg ikke får den i morgen, så får jeg den i overmorgen, men kom ind og se, om jeg ikke har fået den i morgen. Fuck, jeg glæder mig. Jeg håber, I har nyt at se med, og I glæder jer til i morgen, lige så meget som mig, hvis jeg får den skide pakke i morgen. Det håber jeg kraftedeme med. Jeg vil ikke sige, hvad det er, det må I se i morgen, men det er fedt. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen, og tak fordi I så med. Hej hej.